Altså på mange måder, så er vi jo en helt almindelig familie og lever et almindeligt familieliv. Men det er klart, at vi er selvfølgelig udfordret af, at min mand har sklerose, og det har betydning for vores familie. Det kan være praktiske ting, som egentlig ikke fylder det store, men mere også psykologiske ting. Hvordan udvikler sygdommen sig? Hvad kommer der til at ske? Hvad kan man få af hjælp? Og så videre. Og der har vi brugt Scleroseforeningen rigtig meget. For eksempel socialrådgiverne. Fordi det kan være svært at finde ud af, hvad kan man egentlig få hjælp til? Og hvordan er det den bedste måde at gøre det på? Hvad er indgangen til kommunen? Og der har Scleroseforeningens hjemmeside været rigtig god. Fordi at den er til at overskue, og man kan hurtigt finde de informationer, som man har brug for. I forhold til det psykologiske, så har vi også talt en del med en psykolog derude. Og det har både været i forhold til vores ægteskab, men det er også rigtig meget i forhold til børnene. Hvad siger man? Hvor hurtigt skal man gå frem? Hvordan skal man forholde sig til det? Og vi har fået det rigtig gode råd, at vi skal være åbne, og det passer godt til os. Og det har for eksempel betydet, at når vores børn har startet skole, så har min mand fortalt om sklerose. Og at både forældre og børn, de kunne komme og stille alle de spørgsmål, de ville. Og det har de gjort, og det har ikke mindst børnene gjort. Så vi har fortalt rigtig meget om sklerose her i vores hjem. Og børnene har også fået lov til at prøve en tur i kørestolen og mærke, hvordan det er. Så det har været rigtig dejligt, det der med, at Scleroseforeningen har givet en tro på, jamen det er den vej, I skal gå. I skal være åben, og at vi har noget at holde os til. At vi ligesom har en idé, hvor vi tænker, jamen vi er på rette vej.